Ja, er I ved at være klar derinde? Ja. Godt. Og så kører vi. Du lytter til Kristen Lokalradio. Budskab der, hvor du er. Og i dag skal vi snakke om den nye børne-CD, Børnenes Top 20. Og derfor har vi fået besøg af dig, Dorte. Velkommen til, Dorte. Nej, det er ikke Dorte. Det er Ellen. Event Ellen. Okay. Hvorfor hedder du egentlig Event Ellen? Det er fordi, at jeg glæder mig rigtig meget til event. Så jeg vil gerne med i år. Du er ikke ret gammel. Jo. Hvor gammel er du? Jeg er 5 år. Ja, du er 5 år. Mm. Man skal være teenager for at komme på event. Teenager? Ja, det skal man. Hvad er det? Det er, når børn begynder at få bumser og blive irriterende. Ja, bumser. Er det sige, at jeg ikke kan komme med overhovedet? Ja, det er jeg bange for. Nej. Rolig. This fall, Event 08. It's done. Dorte, Ellen, tænk på, at du skal kun holde jul 9 gange. Så er du gammel nok til at komme på event.